3 kontakt. Dine kontakter. Her kan du se, hvordan du tilføjer og indstiller dine kontakter. Åbn 3 kontakt-appen og vælg kontakter i menuen. Den første gang du åbner appen, er der ingen synlige kontakter. Dem skal du starte med at tilføje via søgefeltet. Tryk på den kollega, du vil tilføje, og vælg, hvilken kontakttype kollegaen skal have. Det gør du ved at trykke på stjernen øverst oppe. Der er 4 typer i alt. Vælg foretrukken, hvis kollegaen skal være synlig i oversigten med kontakter. Det er den standardindstilling, du kan bruge til de fleste kontakter. Den næste type hedder kontakt, og det er den indstilling, dine kontakter automatisk har, hvis du ikke foretager dig noget. Her vil dine kollegaer ligge i baggrunden, så de ikke er synlige. Du kan også vælge VIP, hvis du ønsker, at kollegaen altid skal kunne komme igennem til dig, også selvom du har sat din status til optaget og aktiveret viderestilling. Når du vælger VIP, vil kollegaen desuden automatisk ligge som en foretrukken kontakt. Hvis du omvendt ønsker, at en person aldrig skal kunne komme igennem til dig, vælger du bare blokeret. Personen vil stadig ligge som en kontakt, men kan ikke kontakte dig. Du kan altid ændre en kollegas status, hvis du for eksempel ønsker, at en kollega skal ændres fra foretrukken til VIP. Bare vælg kontakten, tryk på statusikonet og tildel ny status. Når du trykker på kontakten, kan du se, om din kollega er ledig. Her kan du også ringe til personen, chatte, maile eller sende en sms. Der er også mulighed for at tilføje kontakter fra din telefonbog, selvom det ikke er kollegaer. Har du ikke givet appen tilladelsen til at bruge kontakterne fra din almindelige telefonbog, skal du huske at gå ind og ændre det. Ellers kan du ikke tilføje dem. Søg på vedkommende. Hold knappen nede og vælg tilføj til kontakter. Så kan du gøre dem til foretrukne eller VIP's, præcis som med dine kollegaer. Det kan være en god idé at gøre disse kontakter til VIP, hvis du ønsker, at børnehaven, chefen eller en vigtig kunde, der altid ringer, skal kunne komme igennem til dig. Nu ved du, hvordan du håndterer kontakterne i 3 kontakt. Hvis du har brug for hjælp, kan du altid kontakte vores 3 kontakt-support-teams på 70 31 00 31.